David, det ender med uafgjort højdramatisk til allersidst. Hvorfor var det, at vi havde svært ved at tøjle Viborg i dag? Jeg synes, vi er rigtig gode i starten af kampen og får scoret til 1-0. Så lidt, vi giver lidt for meget til dem. Det tager de, synes jeg, de tager og får det mere spil i første halvleg. Så starter de at få scoret i anden halvleg, så er vi nødt til at lægge om. Så får vi nogle gode perioder efter det. Og så bliver afslutningen jo vanvittigt hektisk. Vi har en chance i den ene ende, og så får de et straffespark i den anden ende, og der er masser af gule kort, og ja, det var vildt. Dejligt Jesper, der fik at stole på ham derinde, og det var en vigtig redning for ham. Blev det den kamp, som du forventede med den her høje intensitet? Ja, altså det er klart, vi blev ramt også tidligt. Munk har været syg hele natten og forsøger at spille, og vi skifter ud der, så det bliver lidt urytmisk hele tiden for os. Bundu var tvivlsom og møde til at starte med ham ude, og så Brandy gør jo et godt stykke arbejde for os ude på kanten, men det er klart, at vi mangler en lille bit smule specielt en mod en på kanterne til at få gjort det 100% farligt, så det blev meget sådan en overlevelseskamp for os, og vi med Jesper scorede ind til sidst og tilskuerne i ryggen, så lykkedes det også at holde stand. Det var grundspillet sidste kamp. Vi har snakket meget om, hvad der er sket, men det vi ser frem mod nu her, hvordan vil du beskrive det? Jamen for vores vedkommende, så handler det jo om at nu skal vi have folk frisk. Vi har en del spillere ud til næste kamp også, så vi har 14 dage nu, som kommer til at bekomme os vel og få trænet godt og sat holdet op til Vejlekampen.